Zimbabwe er svært. Råderummet for politisk aktivisme er begrænset, og landet har flere gange oplevet bølger af politisk vold. Særligt er unge ramt hårdt, blandt andet af en høj arbejdsløshed. Til med er der en stigende ulighed mellem en lille politisk og økonomisk elite på den ene side, og størstedelen af befolkningen på den anden. Landets præsident, Robert Mugabe, har været ved magten siden uafhængigheden i 1980. Efter en række valgnederlag, vold mod politiske modstandere og en aktiv indsats fra politiet, er den politiske opposition i knæ. Netop derfor samarbejder Afrika Kontakt med Youth Forum. Vi støtter skabelsen af en ungdomsorganisation, der kan bringe de unge på en social dagsorden og samtidig kæmpe for de rettigheder, som Zimbabwes forfatning skulle garantere. I Zimbabwe skal man kæmpe for sine rettigheder, og de skal ikke tages for givet. Well, what we wish to achieve is generally the empowerment of young people in Zimbabwe so that they can have a say in the decision making in policies, even with regards to the formulation, the implementation and the review of these policies so that they can also be youth friendly. I takt med, at Mugabe-regimet har strammet grebet om den politiske opposition, er handlemulighederne for civilsamfundet også kommet under pres. Youth Forum er oprettet af unge for at skabe en ungdomsbevægelse, der sætter fokus på unges rettigheder. Der er i særlig grad fokus på arbejde og uddannelse, som Youth Forums medlemmer selv definerer som de største udfordringer for unge i dagens Zimbabwe. I think we have been able to effectively organize young people, you know, in the 17 districts that we work in, in Mashingo, Harare and Matabele South provinces. And these young people have been able to do, you know, some kind of their own initiated, you know, advocacy work at the local level. So I think this is, of course, an ongoing process, but there have been quite, you know, some interesting results, you know. Afrika Kontakts støtte til Youth Forum betyder, at de nu har mange tusinde medlemmer, der demokratisk har valgt en bestyrelse af unge. Målet for partnerskabet er, at Youth Forum bliver en demokratisk bevægelse, som selv beslutter, hvad deres bevægelse skal lave, og hvordan dette skal ske. Samarbejdet med Youth Forum er en del af Afrika Kontakts fokus på magt og demokrati. I Afrika Kontakt er det Arbejdsgruppen for Demokratisk Mobilisering i Zimbabwe, der er ansvarlig for partnerskabet.